Hvis du ligesom mig indimellem stresser rundt og kan ikke falde ned i tempo, og heller ikke måske kan trække vejret sådan helt ned i maven, så har jeg her et trick til dig, hvordan du kan gøre det. Komme ned i tempo, få ro på og få plads til en dyb vejrtrækning, så du virkelig stresser af og ikke spænder i maven. Så det du gør, det er, at du lægger dine hænder på maven oven over hinanden. Og så lægger du egentlig bare mærke til, hvordan vejrtrækningen er. Og du kan lukke øjnene. Så kan du måske bedre koncentrere dig om det, når ikke der er noget andet, der forstyrrer. Og måske kan du mærke, at hænderne varmer. Og måske kan du mærke, at det får dig til at falde til ro. Prøv også at lægge hænderne på maven, hvis du har svært ved at sove om aftenen. Og se om det kan berolige dig. Så det du gør, du lægger simpelthen mærke til, hvordan din vejrtrækning er. Maven går udad, når du trækker vejret ind. Og indad, når du puster ud igen. Så prøv at se, om du kan mærke, om der er spændinger i maven. Og man lægger mærke til, om du holder igen på din vejrtrækning. Måske spænder du op omkring solar plexus. Måske spænder du længere ned i maven. Og det kan gøre det svært at få vejrtrækningen dybt ned. Og det er jo den dybe vejrtrækning, der sørger for, at vi er i ro. Og hjælper nervesystemet med at være i balance. Så ikke alle mulige ydre ting løber af med os. Prøv bare at følge en vejrtrækning, hvor du trækker vejret ind på 2 og puster ud på 2. Vi kan følges ad. Ind. 2. Ud. 2. Ind. Gennem næsen. Ud. Gennem næsen. Ind. 2. Ud. 2. Ind, 2, og ud, 2. Fortsæt i dit eget tempo. Og det smarte ved det her, det er, at når du fokuserer på din vejrtrækning, så kan du ikke fokusere på noget andet. Det er også sådan, at lige så snart du kommer, hvis du kommer ud af trit, så pludselig der kommer alle mulige tanker ind, så kan du simpelthen bare styre din opmærksomhed over på din vejrtrækning. Og eventuelt sætte en rytme på, som vi lige gjorde.
ind, 2 og ud, 2. Kom stille og roligt tilbage. Og mærk, hvordan roen den har gjort sit indpas i din krop og dit sind.